Jeg synes, det er forfærdeligt. Vil du ønske dig ikke var mobning? Det må være temmelig ubehageligt, dem det går ud over. Lav selvtillid selv. Jeg tror egentlig, de har det dårligt med det, men jeg tror også, der er mange, der ikke tør at sige noget til mobberne. Forfærdeligt. Det må ikke være sjovt. Vi er nok alle sammen blevet mobbet med et eller andet, og det er ikke sjovt at blive mobbet. Nej. Jeg tror, det er noget, alle folk gerne vil have ikke var. Og jeg tror da, at alle folk gerne et eller andet sted vil udrydde det på en eller anden måde. Jeg tror bare, det er svært. Jamen igen kan jeg jo ikke sige andet, end at de må have det dårligt, men hvorvidt at man går ind og træder ind i det, og ligesom prøver på at få det til at stoppe. Der er måske mange, der er bange for at blive involveret. Jeg tror, det er fordi, at de så også er bange for selv at blive mobbet. I hvert fald, når det foregår i de mindre klasser. Jeg tror, at når det bliver nok noget andet, når man kommer ud på arbejdsmarkedet. Det er hvad de selv bliver mobbet så.